Hej YouTube, og velkommen til... Numse! Ja, bare det. Let's play. Hey, der er en kiste. Har du stillet den? Nej. Det er sådan nogle bonuskist. Den vil jeg have. Den vil jeg have. Det. Let's play med Mads og... Tog du ikke resten? Hvorfor tog du ikke resten der i? Whoopsie.com. Jeg tog ikke noget. Godt, hvad var der i? Der er stenpickaxe. Eller hvis jeg skulle da have den der kiste også. Og der er fakler. Har vi alt lys? Okay, hvad var der fakler i? Nej, det var der stod der ved siden af. Nå. Har jeg lige nok taget. Jeg samler lige nogle kakao. Hvorhen, hvad laver vi? Ja, de der lamper, kan man godt lave det? Nå, så vi kan bare lave et hus lige her, Emil. Lige her. Kig. Jamen, jeg tænker, der er sådan lidt strand herude. Ja, nemlig herude ved stranden. Ude ved havet. Det er smukt. Der er en strandvilla! Hvad hedder det? Kan du ikke smide de der pickaxe til mig, så begynder jeg at mine, så begynder du måske... Jamen altså, der var... Den der trappegaks, den ligger stadigvæk i kisten. Jamen, den har jeg så taget. Men hvad hedder det? Kan du ikke smide sten, så går jeg nemlig i gang med at mine. Det kan du også gøre med en trappegaks. Nej, jeg vil fandme gerne have en stenpickaxe til det. Random æble, var der ikke et æble? Jo. Jeg har et par stykker, jeg har 4. Hey, hvor er du henne? Fordi jeg vil altså rigtig gerne lige have den der stenpickaxe. Jeg løber op i træerne. Kan du se mig? Det er ikke, jeg render efter æbler. Ja. Parkour. Nej! Hey, vent, så kom lige ned lige foran. Jeg kan se dig nu. Hvis du kommer lige ned foran. Lige ned til det der sand, der er jeg. Kan du se mig? Kan du ikke se mig? Jeg er nede i sandet. Nej, du er død, mand. Nej, du er ikke. Er du? Jo, jeg er godt nede i sandet. Død, man. Hvor er du henne? Død, man. Jeg skal ikke dø. Jo, det er nok på din skærm. Min er bare... Default. Ja. Default world. Altså, du ikke lige på... Løber du herover? Eller hvorfor dit Minecraft til at være sådan, Emil? Hvordan? Hvor er du henne? Jeg tror, du er på rigtig vej nu. Ja, det er der lige herovre omkring her. Ja. Hvordan er min Minecraft i forhold til det? Jeg synes, det er sådan spidst. Så når du kigger. Prøv at kigge på et eller andet. Så tror jeg, så sådan 3D-agtigt. Nå, det her er en mit processer. Ja, det ved jeg godt. Men hvorfor har du det sådan? Er det ikke lidt irriterende? Nej, sådan kan jeg bedst lige have det. Ja. Men bygger du ikke et hus, fordi du er meget bedre til end mig? Så går jeg nemlig... Jo, men jeg leder efter dig. Nu må jeg egentlig gerne TP. Ja, og du TP'er dig til mig. Er det så ikke mit navn først? Jo. Fandme lang tid siden jeg har været 18 på en server. Det er faktisk ikke mig. Ja, bare lige her. Vi bygger vi det ikke bare sådan lige her omkring. Jeg skal lige lukke værken. Ja, det er ikke på din. Ja. This is the dirty dance. Og TP igen, for det kommer vist ikke det der. Og jeg får... Jeg kunne til at se mit sår. Det så lidt klamt. Okay, hvad sker der lige for din? Lag. Du kan ikke bare lige smide den der pickaxe til mig i det mindste. Hvor er du overhovedet henne? Jeg kan ikke engang se dig. Jeg har lige smidt pickaxen. Nej, lige ved siden af. Ikke der. Den anden vej! Ja, der. Og så lige ved siden af den. Lige ved siden af. Ikke der. Bagved dig. Til venstre. Her. Nej, den der blok lige deroppe. Den der. Nej. Der højre. Ja. Nej. Jeg fik den. Så er det den anden lige der ved siden af. Jeg har fået den. Den anden i hullet der. Nej. Den til venstre. Og så den lige ved siden af. Har du smidt en mere da? Hvad med at gå ud af verdenen i verdenen? Undskyld YouTube. Sig til mig, når du har åbnet. Ja. Yeah, sådan. Har du fået pickaxen? Ja. Hvis du bare begynder, at lave et hus, så bare lige her omkring, så går jeg ud af miner. Okay, ses.
Lidt 3 meter ned. Har vi en crafting table? Det er ikke. Død med. Det er mig. Han er grim. Nej. This is the dirty dance. Du er sjov i dag. Ja, det er jeg. Det er vist ikke kun væk. Er du sådan lidt homo? Jeg har fundet en sheet! Er du sådan lidt homo? Nej. Sådan en lille smule? Nej. Sådan Hvilken kanal ligger vi egentlig det her inde på? Det ved jeg ikke. Husk så subscribe på den kanal, vi ligger det inde på. Hvor langt er vi inde film nu? Undskyld YouTube. I må kunne tilgive mig. 5 minutter og 56 sekunder. Jeg begynder at hyperventilere. Så drikker jeg bare begge monster selv. Jeg kommer med en kommentar, der bare var for sjov. Hvad for noget? Ja, så du hyperventilerer, så siger jeg, så drikker jeg bare begge monster selv. Nej! Det var der, du skulle sige, det var for sjov. Det var bare for sjov! Det var ikke sjovt. Det var bare for sjov. Stoneface. Har du noget kul? Nej, det har du vist ikke. Nej, men jeg har ikke været nede i min. Tog du ikke kisten med, eller hvad? Jo, den har jeg. Så har du der en trappegæks. Ja. Men What the fuck? Halleluja! Jeg spurgte, om du havde kul. Jeg spurgte ikke, om du havde en træpickaxe. Nej. Men du vil have min stenpickaxe. Men den har jeg fået. Lav et flot hus, Emil. Bygger et flot hus. Men vi kan blive stolte af. Bygger altid et flot hus. Skulle ikke kommenteres. Ja. Okay, det lyder virkelig som min far, det der. Hvor du ond. Nej. Fuck, det gør nice. Jeg er ikke ond. Det synes jeg. Jeg kan gøre det sådan, at jeg kan få en... Det er ikke sjovt. Få en... økse. Dejligt, hvad med det? Ja, nu har jeg har 5 meget sten. Jeg tror snart, han stack. Det har jeg også snart. Jeg er nødt til at lige spare lidt på lyset. Jeg er nødt til at drikke en gris. Det er hyggeligt. Standard. Kan vi ikke snart få noget kul? Kan vi ikke snart få noget... Jeg synes, jeg har gravet i en evighed nu. Jeg har ikke fået noget kul endnu. Og ja, I siger, at jeg graver med den der. Jamen, det gør jeg også. Nu vil jeg tage det rigtigt. Jeg vil bare have noget kul. Okay. Jeg vil bare have noget. Nu går jeg snart op og laver noget charcoal. Charcoal. Ved du ikke, hvordan man laver charcoal? Hvad er charcoal? Det er sådan noget kul, du kan lave ud af træ. Det er charcoal. Ja, det skulle du lave. Men altså, du må faktisk gerne komme hjem, fordi at... Er det mørkt? Ja. Har du wool? Nej. Nå. Saplings! Du har creepers til, ikke? Emil! Nu har jeg. Det er godt, Emil. Og så spawner der et skelet! Kom dog hjem. Lige ved siden af mig! Mor! Ui! Hvor er du også bare dum. Sådan, så har vi en crafting table. Og alt muligt andet fint. Ej, du kan ikke komme ind, jo! Skal du have lavet en dør? Stil crafting table. Laver du en dør? Jamen, lige tog det wood. Wool? Jeg har ikke noget wool. Se wood. Du kan sgu selv som prod. Nu kæft. Husk, du skal udenfor til døren, så bliver det pænere. Bror! Hej, skelet!
Come fight me, bro. Vent lige, jeg har lige noget andet, jeg lige skal have bygget. Jeg laver en charcoal, som det hedder. Hvad sagde du, det hedder? Cargo. Det er sgu da meget bedre. Har du sådan nogle stykker wood, som du ikke... Nej, det har du ikke. Kæft, et stort hus egentlig. Hvad er standard hus? Jeg plejer at bygge meget større hus. Nej, jeg mener et stort hus, altså et højt hus. Et højhus. Det ved jeg. Jeg plejer højere hus og større hus, det plejer sgu også at bygge. Det skal et lille hus og slags sådan der. Så kan du bare fedt bygge et hus. Emil bygge sin flot hus, ligesom den blev inde på den anden Ticket-server. Det var et flot hus. Det er ikke mig, heller ikke mig, der har bygget det. Okay. Jamen, du må gerne bygge et rigtig flot hus, ikke sådan et grimt nubbet hus. Hvad? Så filmer du i lige næste episode, så skiftes vi til at filme hver episode. Skal vi gøre det? Det var en god idé. Vi ser lige, hvor lyden bliver bedst. Ja. Nu skal vi se. Det kan vi se. Det kan vi se. Jeg skal bare bruge... ikke den. Skinny Fur Nation. So I'll catch you grenade. Så er vi charcoal. Det er crime. Fuck, hvor fedt. Vind, får vi bone meal? Eller bone, og så kan vi lave det om til bone meal. Jeg fik ikke nogen bones. Han blev spanket for hårdt. Hvad, sætter du ikke lige kisten? Kom til at sidde lidt der. I would like to place them right there. Oh, I shall over i den anden. And I'm gonna gå ud og snakke skeletter. I will just set go to. Nu kommer der en spider. How long time have we filmet? Vi har filmet i 12 minutter og 12,5 minutter, synes jeg. Crime! Ja, det er det. Hey, må man egentlig gerne timeset? Okay, ikke på YouTube. Kig væk! En crime. Jeg nakker fucking monstre. YouTube så det vist ikke. Det første og sidste gang vi gør det, det var fordi vi ikke kunne finde nogen får. Vi har faktisk ikke let efter dem, men... Jeg går på adventure. Så skulle dig, der skal filme, hvis du skulle gå på adventure. Det skulle være sjovere at se, at folk går på adventure end adventure. Eller de går ned ad miner. Jeg går ned ad miner, bare lige så I ved det. Så vi først skulle lave hus i min, før du må gå på adventure. Først nu så det er flot og pænt. Det er flot og pænt. Og færdigt. Så må du gå på adventure. Jamen giv mig 3 sten. Hvor er du gået hen? Jeg vil have sådan, så jeg kan hugge sten. Jeg går ned i minen. Det hjælper mig meget. Når jeg ikke ved, hvor minen den er henne. TP du ned til mig? Det må man gerne. Nej, man må ikke. Jo, man må. Nej. Jo. Nej. Det er lige bestemt. Nej. Tænk man, jeg er snart nede på et langt lager, og jeg ikke har fundet noget, som jeg ikke har fundet et eneste stykke coal endnu. Jo, der er coal! Det er crime. Det skulle jeg lige til at sige. Der er panter. Eller katte, eller æbekatter. Det er crime. Det er crime, right? Jeg snart level lidt. Kun på grund af sådan noget coal. Jeg var snart level lidt. Jeg er level lidt. Au, så står der et skelet der. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Hvad vil du? Hvad vil du, mand? Hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du? Nej, ingenting. Det synes jeg nok. Der er meget coal. Jeg bliver sådan træt af at hugge coal. Jeg har der er iron! Hvor the fuck er det? Jeg har fundet iron.
Jeg har fundet en spider. Iron er bedre. Hej. Hov. Jeg kan måske få en spider. Hvad hedder det? Spider i. Edderkopspind. Der er spider i. Spider eye. Ja. Jeg smiler du dårligt ting. Ja, det er godt. Jeg dør! Ja, det gør jeg ikke. En homo. Nej, det er jeg ikke. Der er en ting, vi ikke har til fælles, Emil. Så sjovt. Hvad kommer du snart op, så jeg kan få noget sten, så jeg kan hugge noget træ, så jeg kan blive færdig med huset. Så jeg kan gå på adventure. Jeg skal have et flot hus, Emil. Du må gøre sådan en lille grimt firkantet et. Nej, jeg skal nok prøve at bygge sådan lidt, som Daniel opbygget. Det er ordentligt. Vi kan jo take let's play egentlig. Jo, jeg kan godt prøve sådan en server, men jeg ved ikke, om du kan join. Skal man bruge match til det? Nej. Godt, så kan jeg godt. Nu får du sten. 22 stykker. Okay. Grib! Nu må du selv have den. Jeg greb det. Færdig, Emil. Nu skal jeg så have 2 stykker træ med smil. Det må du selvfølgelig selv have. Jeg er krævende. Det er sgu ligeglad med. Alt mit dejlige coal og mit iron. Mit iron. Det er så sørgeligt. Hvad laver du? Jeg skal have 2 stykker træ. Jeg har sgu noget træ. Kunne du have sagt det? Skal jeg have bygget huset op igen for, så har jeg jo ved at bygge det. 600 der Ja, vil. 2 stykker iron. Den smager godt. Smager den godt? Nej, Emil. Der er en drink, der hedder det. Det hedder hvad? 600 beach. 600 der beach. Nej, der er ikke. Jo, det er sgu da. Ja. Gå væk. Så har vi en stor kiste. Du er sjov, hva'? Jeg mener det sgu. Jeg mener det sgu Det over. er faktisk lige til at få trælle over af. Nå, det skal du lade være med. Det er dumt. Det gør ondt. Kan gøre ondt. Nej. Så skal du ladders. Det med der med. Det var altså min fuck. Jeg håber ikke, jeg finder ud. Okay, YouTube. Det var et godt afsnit. Vi ses.